voksende danske befolkning har på et tidspunkt benyttet sig af alternativ behandling. Altså en behandlingsform, der ikke tilbydes hos lægen eller på hospitalet. Men hvis man spørger videnskaben, om alternativ behandling virker, så er svaret enkelt. Det er ikke vist, at der er nogen former for alternativ behandling, der virker. Der er altså ikke en eneste alternativ behandlingsform, der videnskabeligt kan bevises at virke. Men er det det samme, som de ikke virker? I 6 udsendelser vil jeg forsøge at finde ud af, om nogle af de alternative metoder alligevel kan bruges som behandling af rigtige sygdomme. Det er jo helt sindssygt. Jeg har derfor udfordret professor og overlæge Asbjørn Vorderenes fra Aalborg Universitetshospital. Jeg tror, forskere generelt er mere alternativ. Vi er jo meget, meget kritiske over for alt, ikke mindst vores egen behandling. Jeg så stadigvæk mener, det meste alternativ medicin, du er. Samt overlæge Jannik Helvig Larsen fra Rigshospitalet. Hvis det er alternativ, at man forstår noget, som ikke er gennemprøvet, og man skal blive helbredt af det, tror jeg ikke virker. Asbjørn og Jannik har som noget helt enestående givet mig adgang til alt tænkeligt måleudstyr, lige fra MR-scannere, termiske kameraer, til ultralyd og EKG. Sådan at vi kan lave forsøg, der efterprøver, om alternative metoder dur til noget. Med det mest mulige avancerede udstyr vil vi undersøge, hvad der er op og ned i den jungle, der kaldes alternativ behandling, som rummer alt fra akupunktur og hypnose over zoneterapi til pendulering, transplantation af menneskelig afføring og orgasmehealing. I dagens program skal vi undersøge, om alternativ behandling kan bruges imod kroniske smerter. Kroniske smerter betyder, at man hver eneste dag har smerter af en eller anden art. Det er der over 800.000 danskere, der har, og som det etablerede behandlingssystem ikke kan hjælpe med andet end daglig medicinering. Det er oplagt at efterprøve, om alternative metoder kan hjælpe denne gruppe danskere. Hvis det her handler om at teste, om alternative metoder kan bruges som behandling imod kroniske smerter, så skal vi allerførst finde ud af, hvordan vi opstiller sådan et forsøg. Hvordan skal man så gøre det? Hvad skal vi gøre for at kunne lave sådan et forsøg, der gør jer nysgerrig? Altså, først skal man have et eller andet, som man ved, hvad man snakker om. Det kan ikke bare nytte noget, man har folk, der har ondt. Man må have folk, der har ondt et specifikt sted, hvis det er smerter, så man ved, at man taler på den samme ting. Det er det ene. Ja, så er der en anden ting, der er vigtig her, det er, at vi skal også have nogle måleinstrumenter, der dur. Det er jo sådan noget, man skal have en eller anden skala, for eksempel fra 1 til 10. Og den skal man ud og teste først, om den virker, inden du bruger det i forsøg. Så der er mange ting, der skal være i orden, inden du kan lave det egentlige forsøg. Så lad os prøve at sætte sådan en forsøg op. Kom vel bare. I det første program skal vi teste 2 af de mest oplagte alternative behandlingsformer. Det er nemlig allerede lykkedes for akupunktur og hypnose. Der sniger sig ind enkelte steder i vores sundhedssystem. Akupunktur bliver brugt på forsøgsbasis på f.eks. fødestuer og hos nogle private læger. Og hypnose bruges enkelte tandlæger og terapeuter. Men ingen bliver ordineret som reel behandling på hospitalerne. Så selvom begge behandlinger bliver brugt af nogle læger eller sygeplejersker, er der altså stadig tale om en alternativ behandlingsform. Vores første forsøgsperson er Birte, som lider af voldsomme kroniske smerter i kæben. Jamen, jeg ved faktisk ikke helt rigtigt, hvad der er galt med mig. Det startede for 2 år siden, hvor jeg fik Orgentan ud på grund af en cyste. Og det gik egentlig meget godt. Og så nogle måneder efter, der fik jeg så en tand, sat en krone på en tand. Og det gik ikke så godt. Og så fik jeg den der tand rodbehandlet. Og så startede smerterne sådan set fra det tidspunkt af, og det er næsten 2 år siden. Så har jeg så fået flere tænder lavet efterhånden, fordi at vi søgte efter smerterne i tænderne. Jeg kan jo læse hendes smerter faktisk bare, når vi siger godmorgen til hinanden. Og det er nogle gange, så er det, man bliver desperat, når ens hustru eller en nærmeste pårørende går med sådan nogle smerter som det her. Og det, som de kommer frem til, lægerne, det er, at jeg har noget, der hedder atypiske ansigtssmerter.
hvor at det er nerverne, der som giver mig smerterne i ansigtet. Jeg får noget medicin, sådan epilepsimedicin, hvis jeg skulle tage nervesmerterne. Så det får jeg dagligt. Og det er så noget med, om man skal længere op i dosis, eller om man kan nøjes med den her dosis, man har. Fordi det er også noget, der har nogle bivirkninger. Ja, bivirkninger, det er for eksempel, at man bliver utrolig træt, eller jeg bliver utrolig træt. Og jeg kan også godt have svært ved at koncentrere mig for hovedpine. Og kan godt blive sådan lidt altså sådan svært ved at huske nogle ting. Svimmel og sådan. Randi Abrahamsen er hypnotisør fra Aalborg. Hun vil i et forløb på 6 uger forsøge at fjerne Birtes kæbesmerter med hypnose. Men hvorfor mener Randi Abrahamsen, at hun kan fjerne Birtes kæbesmerter ved hjælp af hypnose? Jamen det er fordi, det er jo hjernen, som styrer alt i vores krop, alle mulige ting. Og det er hjernen, som er blevet ved med, når man oplever smerte, så vil hjernen blive ved med at registrere smerten, som om den var derinde. Præcis som hvis man med fantomsmerter, at man kan godt have ondt i en arm, som man ikke har længere. Og sådan er det desværre også med alle former for smerter. Det område, som man bruger, det udvikles mere og mere og registrerer tingene kraftigere og stærkere, end det ellers ville gøre. Og det er der, at hypnosen har en force, fordi at den kan gå ind og arbejde med de her ting, som foregår i hjernen på en helt anden måde, som man ellers ikke har adgang til. Vores anden forsøgsperson er Jens. Jens lider af en ikke særlig kendt, men desværre udbredt lidelse, der hedder betændelse i bugspytkirtlen. Bugspytkirtlen er en aflang kirtel, som ligger på tværs nede bag ved mavesækken. Den producerer enzymer, som er nødvendige for, at tarmen kan fordøje maden, og den laver blandt andet også insulin og andre stoffer, der regulerer blodsukkeret i kroppen. Betændelse i bugspytkirtlen er en lidelse, som lægerne ofte ikke kan stille noget op overfor. Selvom man bortopererer bugspytkirtlen, vil smerterne ofte blive der, og sygdommen kan medføre forskellige andre skavanker. Bugspytkirtlen den producerer ikke insulin. Altså, vi bruger noget insulin i vores krop. Og det kan den ikke lave mere. Og så har jeg kommet sukkersyge oveni, og jeg har også fået nogle forsnævringer på kranspulsåren, som jeg har fået et par stænder på. Synet ligger også en forkert vej, sådan set. Så der er også noget depression også. Den er forbundet med de kroniske smerter. Og på grund af, at bugspytkirtlen den ikke virker, så er jeg nødt til at skal have enzymer for at fordøje maden. Og så får jeg insulin samtidig med til mine måltider, og så får jeg forskellige smertestillende til hver måltid. Og så får jeg noget mod hjertet. Og så selvfølgelig det antidepressive får jeg også. Jens spiser en hel del medicin. Det er desværre den eneste behandling, det etablerede system kan tilbyde ham i øjeblikket. Altså når vi tager en skala fra 1 til 10, så er jeg jo så, hvis jeg har en god dag, så ligger den på 5. Og ellers så ligger den sådan op i de der 7-8 stykker. Vores to forsøg med alternative behandlingsformer kommer til at foregå to forskellige steder. Hypnoseforsøget med Birte kommer til at foregå her på Aalborg Universitetshospital, så Asbjørn og Jannik sammen med forskeren fra hospitalet kan overvåge, om der rent faktisk kommer til at ske fysiske ændringer, når Birte får alternativ behandling. Nu skal det jo lige straks ind og hypnotiseres. Har du nogensinde prøvet det før? Nej, det er lidt spændende, men jeg er spændt på, hvordan det kommer til at være. Jamen, jeg tror, jeg kommer til sådan at sove lidt, eller i hvert fald være sådan lidt fraværende. Det bliver hospitalets seniorforsker, Christina Brock, der skal hjælpe os med vores forsøg. Jeg skal med jer i marken her. Jeg skal prøve at styre laboratoriet hernede og prøve at få logistikken til at gå op. Men nu er det jo ligefrem sådan en hele ventilering og alternative former, du er vant til at måle. Hvordan har du det med det? Jamen, jeg synes jo faktisk, det er sjovt. Jeg synes, det er et sjovt projekt forstået på den måde, at jeg er født skeptisk, og jeg vil rigtig gerne kunne måle en eller anden effekt fysiologisk. Begge vores forsøgspersoner lider af stærke smerter, dog på hver sin måde. Så de instrumenter, vi skal måle dem med, er derfor af to meget forskellige slags. Ved hjælp af en hætte med elektroder kan man aflæse hjernens aktivitet i de områder, der har med smerter at gøre. De små filter på computerskærmen repræsenterer hver en elektrode på Birtes hætte.
Elektroderne på hætten kan måle et specifikt område inde i Birtes hjerne. Ved at sammenregne alle de forskellige informationer, kan forskerne bagefter danne sig et billede af Birtes hjernes reaktion på hypnosen. Sådan en som Birte, hende ved vi jo, at hun har fået lavet flere indgreb på tænder, og vi ved, at når man har det, så får man sådan en øget følsomhed, ikke bare i området omkring tænderne og kæbeledet, men også helt ud i muskulatur og hud. Så det vi vil måle, det vil jo være, at vi vil trykke med det her apparat på området her i det hele taget, for at se, hvor følsomt det er. Vi ved jo, at følsomhed uden huden, den vil også være ændret, hvis der er et område her, der er betændt. Og derfor så kan man fx måle på huden også, med sådan nogle apparater som det her, som er i stand til at påvirke specielle nerver. Inden Birte lægges i hypnose, bliver hendes smerteniveau i kæben altså målt og nøje noteret efter anerkendte metoder. Og så er det endelig tid til hypnotisør Randi Abrahamsen kan lægge Birte i hypnose. Og så vil jeg bede dig om én ting mere. Det er, at du tæller baglæns for dig selv fra 685. Nu bare forsvind ind i dig selv i fred og ro. Det er afslappning og spreder sig omkring øjnene. Alle de små muskler, der er omkring øjnene, det er helt bare hvile øjnene igen. Slap af og pænden op over hovedet. Og når hun er cirka midtvejs i sin hypnoseterapi, kommer forskerne ind igen og måler Birtes kæbesmerter, imens hun stadig er under indflydelse af hypnoseterapien. På den måde kan forskerne nøje følge med i en eventuel bedring i hendes smerteniveau i kæben. Når hypnosen efter en halv time er forbi, bliver Birte testet igen. Og når hele forløbet er forbi efter 6 ugers hypnosebehandling, vil forskerne på baggrund af deres data kunne se, hvordan forløbet har udviklet sig. Og om hypnosen målbart har hjulpet på Birtes kæbesmerter. Vores anden forsøgsperson, Jens, med smerter i bugspytkirtlen, skal have akupunktur af Kelon Wang. Også her tager vi forskerne og måleapparater med og installerer det hele i akupunkturklinikken hos Kelon Wang i Aalborg. Jeg tror, at nede ved akupunktøren, det vigtigste for os at måle på, det er generelt, hvordan systemet bliver påvirket af det. For vi ved jo, at smerte i sig selv, det giver en masse stress i kroppen. Og hvis man kan hæmme smerterne, så kan man også dæmpe det stressniveau, der er. Jens får, ligesom Birte, monteret en række forskellige målere, som i sidste ende konkret skal give svar på, om akupunktur kan sænke Jens smerteniveau. Ja, konstant smerter, altså hvis jeg bruger den skala, der hedder 1-10, så har jeg mellem 5 og 3 om hver dag. Altid? Ja. Hvor lang tid har du haft det? Jamen, det har jeg haft i 15 år. Og hvad kan lægerne gøre for dig? Jamen, de kan ikke rigtig noget, altså. Jeg får noget smertestillende. Men hvorfor tror Kelon Wang, at han kan fjerne smerter og måske helt helbrede Jens ved hjælp af akupunktur, når hospitalerne og lægerne har måttet give op? I think the acupuncture in the most situation is tend to take the pain away, and the body is has after the acupuncture treatment it can have some response and to against the disease and against the pain, and the disease could be also be cured from the body response. Jens får akupunkturnåle forskellige steder i kroppen, og nålene bliver ekstra stimuleret ved hjælp af strøm. The electrical stimulation is through the needle. We connect with needle, then the electrical currents will go through from this needle to this needle to stimulate bigger area than the single needles. Nu har vi jo sat gang i to forsøg med to forskellige forsøgspersoner, som fejler noget rigtigt, I kan måle og veje. Hvordan tror I, det kommer til at gå? Tror I, det bliver raske? Raske bliver det næppe, fordi det er begge to patienter, som har haft smerte gennem mange år. Men du tror ikke, at vores alternative behandling her kan gå ind og fjerne deres sygdom? Det kan det helt sikkert ikke. I dette tilfælde med patienten, der har kronisk bugspytkirtelbetændelse, der er jo svære forandringer. Den er skrumpet og erstattet af bindevæv og med en masse andre ting. Det kan man slet ikke forestille sig, at nogen ting, hverken traditionel eller alternativ behandling, kan fjerne. Hvad tror du, Janne? Tror du, de kommer til at hjælpe, de her to forsøg? Jeg er skeptisk over for, hvor meget det virker. Så min umiddelbare forventning til det, det er, at
Det kan godt være, at det har en kortvarig effekt, men jeg vil ikke regne med, at det har en givende effekt. Men hvis de her nu blev på hospitalet og gik i almindelig hospitalsbehandling, ville de så kunne blive raske af folk? Ville de så kunne få fjernet deres smerter med andet end smertestillende medicin? Altså, de fleste med smerter kan man jo godt hjælpe på en eller anden måde med traditionel smertebehandling. Men det vil så også sige, at de skal spise smertestillende medicin hver dag? Det er lige præcis det, der er essensen af det, fordi at mange patienter har mange flere bivirkninger, end de har effekt. Men der er en stor pres fra deres pårørende, fra samfundet, fra arbejdsgiveren, om at der skal gøres noget. Og derfor så får de tit smertestillende, der selvom det har en marginal effekt, har rigtig mange bivirkninger. Og den balance der, den skal man passe meget på at ikke komme til at gøre forkert. Så hospitalsystemet kan sådan set ikke bidrage til de to patienter her med andet end smertestillende medicin? I øjeblikket så er vores behandlingstilbud, det er smertestillende medicin, og det har vi prøvet på de her patienter, og det ser ud som om, det ikke rigtig virker. Det er ikke sådan, altså jeg fik bare lige tage sådan noget smertestillende, en Panodil eller en Ibuprofen eller sådan noget, og så er det over. Det virker ikke rigtig på smerterne. Det er det nervesmerter. Og det er selvfølgelig også det, der gør, at det har været svært, fordi at det er sådan noget, man er vant til, hvis man lige har hovedpine, så tager man lige en hovedpinetablet, og så er det over igen næste dag. Men det her, det er bare ikke rigtig gået over. Det er blevet ved med at være der. For 4-5 måneder siden, der fandt vi ud af, at vi sådan kunne bruge vores sådan ekstra ferie fridag og afspacering, at vi lavede sådan en lille hyggelig tur om foråret i maj måned. Vi har været mange steder inde, men det må vi så droppe, sådan, det har vi så droppet de sidste par år her. Så altså vores ferier, de er her i landet og helt så tæt på vores hjem som overhovedet muligt. Fordi det skal være sådan, at vi kan komme hjem og kan være sig selv og kan være alene. Så altså vores ferieaktiviteter og sådan noget, rejseaktiviteter, de er absolut indskrænket. Altså, jeg har jo aldrig sådan rigtig fejlet noget før, så det har selvfølgelig forandret mit liv sådan, at man kan ikke rigtig sådan planlægge noget, fordi lige pludselig så kan man bare sådan ikke rigtig klare det, så skal jeg bare lige hen og ligge, eller hen og sove, eller så kan jeg bare sådan, så skal jeg bare lige have ro, og så betyder det selvfølgelig også, at jeg ikke kan holde ud til så mange ting mere. Patienter med kronisk smerte bliver i dag medicineret som eneste hospitalsbehandling. Men selvom de ofte får store doser smertestillende medicin hver dag, kan medicinen som regel ikke holde smerterne væk. Effekten forsvinder. Doseringen sættes op med mavesår og andre bivirkninger til følge. Hvad er det for en slags smerter, du har? Jamen, maveknep. Rigtig sådan godt og grundigt. Det er meget svært at koncentrere sig om ret meget af gangen. Det går helt ud over balancen på hele ens sind også. Jamen det har jo så, nu har jeg haft det så i 15 år. Altså, jeg var ved at tage en uddannelse, og det gik helt i fisk. Der kan man jo ikke så være syg, når man overtager sig en uddannelse. Ja, altså, det smertestillende, det gør jo, at man er lidt mere træt. Der skal ikke så meget til heller. Jamen, jeg tror, jeg blev meget mere indadvendt. Det med mange mennesker, det er ikke lige... Det er ligesom, det siger mig ikke noget mere. Jeg er ikke så fysisk aktiv, tror jeg ikke. Altså, det med at bruge min krop hele dagen, det kan jeg ikke mere. Har du altid smerter? Stort set hver eneste dag. Den behandling, du får på hospitalerne nu, bliver du så rask, tror du?
Nej, det tror jeg. Det tror jeg nok ikke. Det tror jeg ikke på. Desværre er Jens og Birte ikke specielt tilfælde. Hver femte dansker lider af en eller anden form for kronisk smerte. Men kan det være rigtigt, at der stort set ikke er noget at gøre, hvis man lider af kroniske smerter? Jeg har tidligere besøgt Lars Arndt Nielsen, som er professor og leder af Center for Smerteforskning ved Aalborg Universitet. Med de kroniske smerter, der er det som om, at smertesystemets evne til at hæmme smerten forsvinder. Og det er simpelthen noget at gøre med, at smertesystemet har ændret sin tilstand. Smertesystemet er på en måde blevet mere følsom. Altså vi plejer sådan at sammenligne det lidt med, at der er gået lidt allergi i smertesystemet. Altså det er blevet lidt følsomt over for sine egne signaler. Og det er noget, der er svært at dæmpe eller behandle, fordi at det er en plasticitet eller en reorganisering, som gængse lægemidler ikke rigtig virker på. Og derfor er kroniske smerter et kæmpe problem. Der findes ingen smertestillende medicin, som ikke har bivirkninger eller er vanedannende ved længere tids dagligt forbrug. Selv helt almindelige håndkøbs hovedpinepiller. Hvis man tager det hver dag, bare i en uges tid, så kan man risikere at få hovedpine af at tage hovedpinemedicin. Og det forstår folk selvfølgelig ikke, fordi de tror, at nu skal de så bare have mere hovedpinemedicin, og så har man en ond spiral, som kun gør tingene værre dag for dag. I de fleste tilfælde, så virker lægemidlerne jo slet ikke. Det er ret få patienter, der har gavn af de lægemidler, de spiser. Hvorimod næsten alle mennesker har gavn af menneskelig forståelse, empati og varme, og at man giver sig tid til at tale med patienterne. De alternatives behandlinger har jo stort set ikke nogen effekt. Mange folk er alligevel glade for det, fordi de møder et medmenneske. Det har vi nok glemt for meget som læger. Hvert år dør der ca. 200 danskere på grund af mavesår forårsaget af overforbrug af smertestillende medicin. Det er flere, der dør i trafikken. Hvis vores forsøg virker, og vi kan fjerne Jens og Birtes kroniske smerter ved hjælp af alternativ metode, så vil det være en behandling uden bivirkninger. Nu har du så prøvet at blive hypnotiseret. Ja. Hvad synes du? Jo, men altså, det var nok det, som jeg forestillede mig med, at man så ligesom bliver fraværende. Forsvinder smerterne, når du bliver hypnotiseret? Ja. Ja, så tænker jeg ikke på det i hvert fald. Hun har været meget plaget af de her smerter igennem lang tid og været nogle rigtig ubehagelige ting igennem efter tandbehandlinger og forskellige behandlinger, som har virkningsløse, og der er ikke rigtig noget, man kan hjælpe hende med. Og hun er også meget indstillet og meget åben for det, og det er også min fornemmelse, at hun havde en god oplevelse af trancetilstanden i dag. Hun sagde i hvert fald, da hun vågnede op, at det mærkede helt anderledes i hendes tænder, og det var ligesom om, at der kom en anden meget bedre følelse i kinden og i kæben. Altså, det er ikke sådan et tryllemiddel. Altså, det er ikke sådan, at det bare sådan, at det er mirakel, der så sker. Men jeg tror, at det måske kan give starten til, at man får fokus et andet sted, og at man får ændret de ting, man ser, når man begynder at få smerter, så til, at det bliver noget positivt. Men hvis man sådan tror, at det fjerner smerter som nu og her, så er det nok ikke det. Det er nok sådan et længere forløb, man skal forestille sig, at man skal have. Efter første hypnosebehandling har Birte altså oplevet en bedring, men ikke kommet helt af med smerterne. Men hvordan går det med Jens, som vi satte i akupunkturbehandling? Du kom op her og lettede på akupunkturbænken. Hvor stærk smerter havde det der til? Jamen, der havde den cirka 3. Ja. Nu har du ligget her i snart 20 minutter. Hvordan føles det ud? Jamen, jeg har nok en halv, hvis vi kan sige det sådan. Det er hjælp faktisk allerede første gang. Derfor selv smerterne ret kraftigt. Hvor længe var det siden der, at du ikke havde haft smerter? Måneder. Hvordan har du det, Jens? Der er ikke den muren, som der fejlede allerede? Nej. Nej? Det var nok give den en halv. En halv nu her på, ja. På skalaen? Ja. Hold da. Vores forsøgsleder Christina har løbende monitoreret Jens under akupunkturen. For en ting er, hvad Jens oplever,
En anden ting er, hvad man helt konkret kan måle på hans smerteniveau. Allerede mens nålene var i, gik den ned. Men hvis vi ser på det nu her, hvor nålene er taget ud, så er det altså en effekt, der fortsætter. Og det er altså det er en mærkelig nedsættelse. Måske er det hele smertesystemet, der er lidt mindre aktivt nu her. Det kan vi da bare håbe på. Hvordan føles det nu, hvor nålene er kommet ud? Jamen det, jeg har det helt fint. Jeg har stadigvæk kun på den halve der. Altså. Så du har ingen smerte nu, står sig? Nej. Ej, jeg var noget skeptisk. Altså, fordi et prik i en mave eller en muskel, det er, jamen, om det er fordi kroppen, den kan mærke, at det er noget godt, det tør jeg ikke sige. Tror du, at alternativ behandling kan hjælpe dig til at få et liv uden smerte? Det tør jeg ikke sige, men jeg håber på det. Jeg håber på det. Tak for det. Vi er kun en uge inde i forsøgene med Jens og Birte, som er planlagt til at vare 6 uger endnu. Derfor er det stadig for tidligt at konkludere, om hypnose eller akupunktur kan hjælpe patienter med kroniske smerter. Hvordan tror I, det kommer til at gå med de forsøgspersoner? Hvis jeg skulle gætte på noget, så ville det sikkert gå dem bedre, når man behandler dem, uanset hvad vi behandler dem med. Det vil sige, du tror, at hypnose og akupunktur vil virke på de her lidelser? De bliver formentlig bedre, om ikke andet fordi, at man gør noget ved dem. Men de her mennesker er jo nogen, som hospitalet ikke har kunne hjælpe med deres smerter. Hvorfor har de så ikke bare fået akupunktur og hypnose på hospitalet, hvis du ved, det virker? De muligheder, vi har, de måder, vi behandler på, det er ting, som vi kan dokumentere, der har en effekt. Der er jo ikke ret god viden om, hvordan alternativ behandling rent faktisk virker på de der lidelser. Så selv hvis vores forsøg her falder positivt ud, så vil det ikke kunne godkendes som nogen form for dokumentation, der kan bruges af sundhedssystemet. Men jeg er nysgerrig på, hvorfor der ikke er nogen, som så laver den slags forsøg. Og jeg har spurgt Cochrane Centeret, som indsamler videnskabelig dokumentation, om det har en forklaring. Der er lavet rigtig mange forsøg på, hvad man traditionelt opfatter som alternativ medicin. Og hvis man siger, at det kræver de samme tests, de samme forsøg, når man undersøger alternativ medicin, som når man undersøger konventionel eller normal medicin, jamen, så har man jo forsøgt gang på gang at finde en effekt uden at finde den, så man normalt forstår en terapeutisk effekt. Men der er måske en anden grund til, at forsøg med alternative metoder har vanskeligt ved at blive godkendt. I selve præmissen for, hvordan man laver et forsøg, der kan godkendes af læger og sundhedsvæsenet, det gør nemlig fornuftigt nok et krav om den såkaldte placebo-del. Det betyder, at forsøg skal tilrettelægges sådan, at halvdelen af forsøgspersonerne, uden at vide det, modtager en snydebehandling. Det kaldes også en placebobehandling. Den anden halvdel af forsøgspersonerne får den rigtige behandling, også uden at vide det. Hvis de, der får den rigtige behandling, får det betydeligt bedre end dem, der får placebobehandlingen, så kan man med stor sikkerhed sige, om den behandling, man tester, virker. Men den model er svær at leve op til for de fleste alternative behandlingsmetoder. Det er meget vanskeligt at give en snyde akupunktur, og temmelig umuligt at lave en ikke-hypnose. Det er en af årsagerne til, at det er svært at få godkendt forsøg med alternative behandlingsmetoder. Men der er også andre udfordringer. Et af hovedproblemerne er jo, at alternative behandlere er jo spredt små klinikker og har ikke nogen særlig god videnskabelig viden eller uddannelse, og at de diagnostiske systemer, men også internt mellem de forskellige alternative behandlingstyper, er ikke sådan lige oversætlige. Så der er masser af udfordringer i det. Problemet er, at ved alternativ behandling, der er det meget, meget svært at lave en placebobehandling, fordi man kan ikke bare give dem en kalktablet. Der skal jo noget andet til. Det kan sådan set ikke lade sig gøre. Så måske skal vi ændre hele vores måde at opstille forsøg på, og ændre vores tankegang inden for medicin, hvis vi skal undersøge de der effekter. Jeg tror, man venter om at sige, at hvis man faktisk tror, at alternative interventioner hjælper, hvis man mener, at det er andet end en slags elaboreret psykoterapi, så må man vel også anerkende, at det kan have bivirkninger. At alternative behandlinger, hvis det virker, så kan det også gå galt, så kan det. Og så står man jo i en handlingssituation, hvor man skal vælge, hvilken grad af sikkerhed har vi for, at det gavner mere, end det skader. Så hvis de alternative metoder skal være en del af behandlingssystemet, bliver de altså nødt til at opfylde de krav, der er til videnskabelige forsøg. Men den slags forsøg vil være ekstremt bekostelige,
og det er normalt kun medicinalbranchen, der har kapital til at gennemføre sådan nogen. Så jeg har spurgt medicinalfirmaet Lundbeck, om de kunne tænke sig at eksperimentere med alternative behandlingsformer. Altså, hvis der er en opfindelse i det og noget nyhedsværdi, der kan patenteres, og hvis det samtidig opfylder de videnskabskrav til, at der skal være en sammenhæng mellem lægemidlet, sygdomsmekanismerne og patientens behov, så kunne man i princippet godt tænke sig det. Men når det er sagt, så er der selvfølgelig også en indtjening, der skal være til stede og til at tage hensyn til. Ja, det går hovedsageligt på, hvor der er penge at tjene. Og det er derfor, vi har vanvittigt meget forskellig medicin til de store ting, som at man har ondt, eller at man er deprimeret, eller hvad det nu er. Der har vi rigtig mange præparater, der ligner hinanden utrolig meget. Og så er der mange ting, der bliver overset, fordi der ikke er tilstrækkeligt penge i det. Problemet er, hvis man vil have udviklet medicin, så må man nok også acceptere, at der er nogen, der tjener penge på det. Det er fuldstændig rigtigt, men når der er nogle store problemer med medicinalindustrien, at den er så profitabel. Fordi det er en absurd profitabel sammenligning med alle mulige andre brancher. Så det er da helt sikkert, at der er nogle problemer der omkring, at vi betaler alt for mange penge for at få noget medicin. Men det har været meget, meget svært at løse det problem, det der med, at vi ikke kan gennemskue, hvad er de reelle udviklingsomkostninger, når vi laver ny medicin. Betaler vi alt for meget for ny medicin? For det gør vi helt sikkert på nogle områder. Det vil være umuligt at tage patent på de fleste alternative metoder. Så selvom vores lille forsøg her viser, at der nok er en eller anden form for smertedæmpende effekt uden bivirkninger, ved f.eks. hypnose og akupunktur, så kommer hospitalerne til at fortsætte med at behandle kroniske smerter med smertestillende medicin. Der var gået 6 uger. Vi har med de to alternative behandlingsformer, akupunktur og hypnose, forsøgt at vi kunne dæmpe eller fjerne kroniske smerter hos vores to forsøgspersoner, Jens og Birte. Sideløbende har vores forsøgsleder, Christina, målt på effekten. Hvis du skulle komme med et gæt på, hvad Christinas data siger om din tilstand, hvad vil du så gætte på? At det er blevet forbedret. Det, der er interessant at se for Jens, det er, at han nu her, hvor vi måler på ham 8 uger efter, der ligger han højere, og han har en kæmpe effekt af det, mens han ligger dernede i dag. En stigning, helt sikkert både under og efter akupunkturforløbet. Og det betyder, at han har færre smerter. Det har virket over al forventning. Det er da noget, jeg hellere vil, end jeg har lavet alle de piller. Men ja, det er lige så godt. Altså, det vil jeg sige, der er større effekt ved det her, end der er ved pillerne. Fordi pillerne, de slår der smerterne ned, og så hvis ikke du tager pillerne, så kommer smerterne ganske automatisk. Det er ikke det samme her. Vi prøver jo på at komme lidt ind bagved for at finde ud af, hvordan akupunkturen den virker. Og vi tror jo, at akupunkturen virker ved at aktivere kroppens eget hæmmende smertesystem. Jamen, jeg er blevet så frisk, at jeg har børnene skrynkestativ. Det har lige fået en tur med en højtryksrenser. Vi synes, det var for gammelt og ulækkert. Det er jo ikke siden, jeg har kunnet klare det. Det er flere år siden, jeg har givet. De har givet mig et kast med sådan et stort projekt. Men nu har jeg det sådan, at jeg godt kan klare. Der mangler kun et rum i huset og male. Så har jeg fået malet hele huset også. Det har jeg også haft energi til. Her 3 uger efter sidste akupunkturbehandling er Jens droppet ud af den stærke smertestillende medicin og de antidepressive midler. Jeg kan i hvert fald sige, at Birte hun kommer meget, meget langt ned i sit stressniveau. Jeg har jo både hendes hjerteparametre, som viser, at hun falder i sit blodtryk, hun falder i pulsen. Og når jeg så samtidig sidder og ser på, at hjerneaktiviteten altså har rykket sig, så må jeg sige, at det er meget overbevisende. Jeg tror, at hypnosen den har hjulpet mig på sådan at få en udvej til udvej af smerterne. Sådan at jeg bruger det sådan, hvis det er rigtig slemt, så kan jeg måske mere at gå i den der afspænding. Få det bedre, så jeg bedre kan overskue det hele. Jeg tænker, at nogle gange så skulle vi være bedre til i sundhedsvæsenet og begynde at tilbyde folk noget andet behandling på et tidligere tidspunkt, så det ikke gik så langt, at man kunne få lindret smerten med det samme, i stedet for at man prøver alle mulige forskellige behandlinger,
hvor folk ender med at blive syge på arbejde. Tænk, hvis vi alle sammen kunne lære at bruge det her på et tidligere tidspunkt i vores liv. Altså, jeg har også fået mod på at se lidt på, at man kan rejse en tur her i foråret. sådan at det bliver sådan lidt mere normalt igen. Altså nu, for nogle år siden, der fik jeg jo et gavekort. Det havde jeg ønsket mig på min runde fødselsdag, og det skal vi så have brugt. Så ja, vi skal nok en tur til Italien, kunne I forestille mig. Jeg har været inde at se på nogle rejser. Så. Ja. Så nu er jeg også lidt på mit arbejde igen, det hjælper os lidt på det hele. Ja, altså ved Birte der, det er ganske interessant. Det er ligesom, at hun er i stand til at ændre sit nervesystem, men hun er også i stand til at holde det der. Men vi kan i hvert fald sige også, at hypnosen ser ud til at være blivende. Så den afslappende effekt, vi ser på hendes nervesystem, den er også permanent. Spørgsmålet er, om sådan et forsøg her ændrer på den videnskabelige indstilling til alternativ behandling. Altså forsøg med enkelte patienter er vanskeligere med at gøre, ikke? Altså ideelt set så skulle man jo have 100 patienter eller 50 patienter, for eksempel med den her uheldige person, som havde kæbesmerter. Og så skulle man sige, jamen halvdelen blev ved lodtrækning fik hypnosebehandling, ikke? Og halvdelen fik ikke hypnosebehandling. Og så kigger man efter en 3 uger eller 6 uger, om den enkelte, og det, som I finder hos den enkelte patient, faktisk er noget, som går igen i de 50 andre. Og hvis det er tilfældet, så står vi i en situation, hvor hypnose versus ikke-hypnose ser ud til at have en effekt. Så må man gå videre med et næste forsøg, hvor man prøver at udtænke, om der findes en slags placebo-hypnose, eller en eller anden kontrolbehandling, som giver nogenlunde den samme form for psykologisk social støtte, som hypnosen giver. Og det kan jo godt, altså nu slynger jeg en hypotese op, men det kan jo godt være, at den selve biologiske tilstand ikke har ændret sig væsentligt, men at den måde, man fortolker sin smerte på, har ændret sig væsentligt, alene af den grund, at man bliver kigget på udefra på en anden måde. Hverken Birte eller Jens kan erklæres 100% helbredt, men begge havde ikke blot en opfattelse.